Magte det, ikke sandt? Altså, fordi man kan jo... Altså, når vi siger, at vi har, så at sige, tre dimensioner i rummet, så tænker vi jo på, at vi kan lave sådan nogle tredimensionale koordinatsystemer, om det skal være. Vi kan også sige, at når tre koordinatsystemer, det kender vi længdegrader og breddegrader, og så kunne vi have højden over vandoverfladen. Det giver tre koordinater til at bestemme et punkt i rummet. Hvis jeg tegner det, jeg kan jo måske tegne tingene som en symbol, kunne jeg prøve på, og jeg kan jo endda skifte, hvis jeg betragter tiden som en fjerde dimension, eller som en ekstra dimension, så kunne jeg jo tegne den, symbolisere til hver begivenhed, lad svare et punkt på tavlen. Det kan jeg ikke, uden jeg så dropper to af rumdimensionerne. Men hvis jeg nu droppede to af rumdimensionerne, og tænkte på en tid, så kunne jeg tegne dem ind på tavlen, sådan så jeg havde begivenhederne som punkter på tavlen, ved at have en korrespondance. Hvis jeg tænkte, verden var bare linjen, og så de forskellige tidspunkter, dem tegnede jeg så ved siden af hinanden. Og så ville det sådan noget, hvor det bevægede sig, det ville så blive til et linjestykke eller en kurve på tavlen. Sådan så det der, når noget bevæger sig i dette tidsrum, kombination, så bliver det til en kurve, der følger den partikel, hvis det er en lille bitte rumfærge, vi betragter som en partikel, så vil den danne en kurve, og hvis den ikke er påvirket af kræfter, så bliver det måske en ret kurve, men ellers så kan den bevæge sig hurtigere og langsommere og sådan noget. Hvis vi nu skal ned og definere tid, hvordan kan vi så definere det med ganske få ord? Jeg tror ikke, at du kan sådan give nogen rigtig definition af tid, fordi det er jo et begreb, der ligesom indgår i den teori, du måtte have om verden i dit verdensbillede. Så jeg tror kun, du kan give sådan en implicit definition af tid. Jeg tror ikke, du kan definere tid nemt i termer af noget andet, medmindre du har nogle begreber i forvejen, som er ud fra hvilke du kan definere tiden, så har du allerede effektivt tiden inde i din teori. Ellers må du sige, at de forskellige, altså hvis du for eksempel har en, altså det verdensbillede, vi har, ja, der er postuleret, at der er sådan en parameter, som er tiden, og så er der forskellige begivenheder, der kan være forskellige steder, og så har du en parametrisering der. Så er det, så er der nogle interessante ting med den specielle relativitetsteori, at der er begrebet samtidighed relativt. Der i 1905, det var den specielle relativitetsteori, og så i 1915, så generaliseredes den af Einstein også til den almene relativitetsteori. Og den er faktisk bare udvidelsen af den specielle til at inkludere tyngdekraften, sådan så man kan få disse faldfænomener og sådan noget ind på den rigtige måde i teorien. Nu er det ikke det at komme ud i rummet, der gør så meget forskel i det tvillingeparadoks. Nu er tvillingeparadokset, det indgår i den specielle relativitetsteori. Så det vil sige, at man ser bort fra tyngdekraften. Men det har at gøre med, det er, at ifølge den specielle relativitetsteori, så er der en tidsforlængelse, at når rumskibet flyver afsted med en vis fart, så vil de processer, der foregår inde i rumskibet, de vil gå langsommere. Sådan at den tvilling, der sidder inde i rumfartøjet, han bliver langsommere gammel, og hans ur bevæger sig langsommere, sådan at når han så er kommet langt ud og blevet sendt tilbage igen og møder sin tvilling, som måske allerede er på alderdomshjem, så vil han stadig være relativt ung, og hans ur vil være lang tid tilbage i forhold til, hvad hans brors ur er blevet, som er blevet hjemme. Ude i rummet er der jo sådan set slet ikke noget døgn, fordi der har du jo ikke nogen jord, der kan definere døgnet på den måde. Så der er nærmest ikke noget døgn at tænke på, kan man sige. Ja, i princippet får man det med enhver hastighed, men for at man skal kunne opdage det med den tidsmålingsnøjagtighed, at man kan skelne. Altså nu er det jo det der med at skelne, om den ene tvilling er blevet ældre biologisk end den anden. Det er jo så dårligt et mål i forvejen, så
Så der skal han jo nærmest op på, være meget tæt på lyshastigheden for at få effekten stor nok. Fordi der vil i almindelighed være stor usikkerhed i det. Så det er ekstremt dårligt. Men hvis du har nogle meget nøjagtige ure, så kan du klare dig med mindre. Og jeg siger, at hvis du har ekstremt gode atomure, så kan du faktisk klare dig med jetfly og sådan noget. Men så skal du også tage hensyn til almen relativistiske effekter, at man bliver lidt hurtigere og gammel højere op end længere nede og sådan noget. Men der kan man gøre det med ekstremt nøjagtige målinger, og så kan man gøre det. Men den allermest effektive måde at se de der tidsforlængelser, det er jo i virkeligheden, når man har højenergifysikkens partikler. Fordi der har man nogle partikler, pi-mesoner, myoner og sådan noget, som henfalder med en statistisk levetid. Og det vil sige, at der kan du så, de er meget lette og kommer næsten typisk i de processer i den kosmiske stråling eller i acceleratoren, hvor du laver dem, meget ofte med hastighed og sammenlignelige med lyset. Så det vil sige, at der har du mulighed for at have partikler med en stor hastighed, sammenlignende med lyset. Og der kan du måle statistisk, at de henfalder langsommere, altså går langsommere i stykker, hvis de flyver hurtigt, end hvis de flyver langsomt. Men for at opnå den hastighed, så kræver det vel også meget energi? Jo, men nu er det pointen, er, at disse her partikler, de er så lette, så den energi, der skal til for, at de opnår hastigheder tæt på lyset, den er ganske lille. Altså, den er meget mindre end en flues ben eller sådan noget, der falder slapt ned. Det er meget små energier. Det er noget af en kunst måske at få dem til at komme på enkelte partikler, men med højenergiens teknik i dag, der er det ingen problem, og det sker i den kosmiske stråling naturligt. Så det er faktisk, fordi de er så lette, så skal de ikke have så meget energi for at få stor fart på. Og derfor er det ikke noget problem at få energien til det. Men der er nu nogle mærkelige fænomener i den almene relativitetsteori. Ja. Den fra 1915. Der er faktisk forskellige løsninger på, hvordan geometrien udvikler sig. Altså, hvordan tyngdefelterne udvikler sig. Og der kan det godt være, at der er sådan en singularitet, at tiden så at sige stopper for en stakkels fyr eller et objekt, der måtte falde ned i sådan en singularitet, og der vil endelig ikke være noget lige tilbage, fordi der ligesom ikke er nogen rigtig fremtid efter ligningerne, fordi der ikke er nogen løsning til at gå længere frem i tiden. Så det kan der godt være, og der kan også være en start på tiden ved en singularitet, og vi tænker os jo nærmest, at universet blev skabt, og der var ikke nogen tid, før universet blev skabt, så at sige. Sige, at hvis vi beregner med vakuum, så har vi ikke nogen tid. Ja, nu ved jeg ikke, hvor vakuum kommer ind i billedet. Altså. Vakuum, det betyder bare det tomme rum, ikke sandt? Ja, og det, i det tomme rum er der ikke nogen tid. Nej, det vil jeg ikke skrive under på. Tværtimod, hvorfor skulle der ikke være en tid i det tomme rum? Men du kan selvfølgelig sige, at der er ikke nogen til at se det, hvis det var virkelig tomt. Men kan vi lave en beregning for det tomme rum? Ja, man regner jo sådan set på tomt rum også. Altså. I princippet, hvis man kører med toget eller flyver, så holder man sig en anelse yngre. Men nu skal man jo passe på, at hvis man kommer højt op i luften, så er der den almene relativitetsteori-effekt, som gør, at man bliver hurtigere gammel af at være højere oppe. Det vil sige, forretningsfolk, som flyver meget, eller piloter i det hele taget, de bliver hurtigere. Jamen nu er der jo de to effekter, og nu er jeg ikke sikker på, at jeg på stående fod kan regne ud, hvilken der er den vigtigste, fordi begge to er meget små. Men det har indflydelse. Ja, men det er så lidt, så du kan ikke mærke det i praksis, men det er rigtigt. Hvis vi så går tilbage og snakker tyngdekraften, vil det så have en indflydelse, hvis man for eksempel bor på tredje sal, eller hvis man bor på femte sal, vil det også have indflydelse? Ja, ham der bor på femte skulle i princippet blive en lille smule hurtigere gammel end ham på tredje, men det er igen en meget lille effekt. Har man undersøgt de forhold? Ja, man har jo lidt undersøgt med disse her. Man har lavet nogle eksperimenter, man kan bruge en Mössbauer-effekt, hvordan man kan måle meget nøjagtigt på gammastråler, der kommer fra kerner, og sammenligne dem med absorbere dem i en lignende kerne.
længere ned. Og så har man haft et eksperiment, hvor man måler så at sige kernens svingningsfrekvens op i et tårn, sammenlignet med svingningsfrekvensen nede ved jorden. Og der finder man ud af, at kernen i det bestemte mode svinger hurtigere, kunne man godt sagt sige, op i tårnet end nede ved jorden. Så det... Ja, det er ja, ikke et tidsbegreb. Vi har sikkert alle sammen sådan en fornemmelse af et tidsbegreb, ikke? Men det, jeg måske kunne sige, det er, at vores tidsbegreb bliver ret kraftigt ændret ud, når vi har Einsteins relativitetsteorier. Fordi når vi for eksempel har den specielle relativitetsteori, så bliver begrebet samtidighed relativt. Og det vil sige, at det afhænger af, hvor hurtigt man sejler, eller hvor hurtigt man kører, hvad der skal betragtes som samtidighed. Og dermed så bliver jo nogle af de ord i sproget, der hænger sammen med tidsbegrebet som ordet nu, det bliver nu ændret til... Eller det er ikke så præcist meningsfuldt, som man ville have troet, ikke? Fordi vi ville tro, at når vi siger, at nu laver en anden noget andet, hvis han er langt væk, så er det faktisk et usikkert begreb, fordi det afhænger af, med hvilken hastighed man skal betragte det. Og det er en af konsekvenserne i den specielle relativitetsteori. Og en af de ting, som jeg tror er noget chokerende og har gjort, at mange fysikere ikke rigtig har syntes om den, og måske stadig ikke synes om den, men man må nok sige, ikke sandt, at vi skal følge den specielle relativitetsteori, og så er det faktisk ikke sådan, at der er på en absolut måde noget tidspunkt nu, eller noget tidspunkt klokken 7 eller sådan noget, fordi det afhænger af, hvordan man med hvilken hastighed man bruger til at definere det. Og derfor er det, der mere har en absolut betydning så i den specielle relativitetsteori, det er disse begivenheder, der er kombination af et punkt og en tid. De har stadigvæk en slags absolut betydning. Og derfor er det faktisk sådan et firedimensionalt tidsrum, hvis punkter har en absolut betydning, hvorimod et tidspunkt har ikke længere nogen absolut betydning. Og et rumpunkt har sådan set heller ikke nogen absolut betydning, fordi det er også et relativt spørgsmål. Hvad er det samme punkt til et lidt senere tidspunkt i rummet? Fordi det afhænger jo helt oplagt af, med hvilken hastighed man bevæger sig. Fordi sidder man på skibet, ikke sandt, og sejler, så er det samme punkt der, hvor den samme redningsbåd hænger, eller sådan noget. Hvorimod er man inde fra kajen, der vil man sige det samme punkt. Det er der, hvor den samme fortøjningsbøjle står, eller sådan. Nu er det jo netop det, at hvis vi finder ud af, at i den specielle relativitetsteori, så er det disse begivenheder, der har den absolute betydning, som vi må tænke på. Så er det jo dem, der skal karakteriseres med fire koordinater, fordi der skal både angives en tid og de tre rumkoordinater. Så det hører sådan set til i et firedimensionalt rum. Så det rum er firedimensionalt, og derfor er netop i den specielle relativitetsteori, så er jo tiden netop nødvendig at betragte som sådan en fjerde dimension. Fordi den, ligesom man i det almindelige rum, man kunne jo godt rent konventionelt sige, jamen der er naturligvis en øst-vest-koordinat og en nord-syd eller sådan noget, men det er så lidt specielt konventionsafhængigt, hvad det er. Så man vil ikke interessere sig ret meget for at tænke på en linje, der gik præcis nord og syd eller sådan noget. At man kunne godt tænke sig at definere dem som et begreb og mængden af dem og diskutere deres areal, hvor mange af sådan nogle knippe af sådan nogle linjer man havde. Men det bliver ikke så frygtelig interessant, og man ville være mere tilbøjelig til at sige, hvad der er nordretningen. Det er lidt konventionelt, for det meste tænker vi ikke på det. Kunne man beregne for eksempel en femte dimension, hvis man begynder også at tale om temperatur eller tryk eller slidt? Hvis du er ganske kort. Ja, det gør man jo nok ikke så meget, hvis du vil sige. Fordi nu er sagen jo den, at hvis du tænker på sådan noget som trykket eller temperaturen, som du nævner, så er det jo noget, der antager en værdi
forskellige steder i dette her begivenhedsrum. Den er meget anderledes end tiden. Jamen, den er jo en funktion af tiden. Du kan i, altså, der findes ligesom et bestemt punkt i en vis konvention. Det kan du finde til en bestemt, altså du kan finde en bestemt begivenhed karakteriseret ved at opgive groft set de tre koordinater, altså vælge der et punkt i rummet og så et tidspunkt og sige klokken 3 på Blegdomsvej nummer 17 eller sådan noget, ikke? Men du kan ikke kræve, at der for uden det skal være 25 grader varmt. Så kommer du formodentlig til at sige noget, der ikke findes. Fordi hvis det for eksempel er i januar måned, så vil der måske netop ikke være den temperatur på det sted til den tid. Og det vil sige, at det findes ikke. Hvorimod du groft set har, i hvert fald i den specielle relativitetsteori, du kan angive disse klokkeslæt ud fra et givet referencesystem, en given bevægelseshastighed. Eller given tid. Ja, ud fra en sådan tid på den måde, og et givet rum. Og så kan du finde en rumtidsbegivenhed. Det kan være, der bare er tomt rum. Det kan være, der sker noget interessant. Men du kan ikke yderligere kræve, hvad temperaturen skal være. Den er, hvad den nu tilfældigvis er der, hvis der overhovedet er en veldefineret temperatur. Okay, så bliver det så meget klogere. Jeg er næsten ked af, at jeg skulle afbryde dig, men vi har ikke mere tid. En position i rummet. Det kan være for eksempel, at eksplosionen er en bombe, der skal nærmest. Det er praktisk at lave hurtigt. Det kan vi lige. Kommer til et lille klik eller et eller andet sted, en bombeeksplosion, så har vi jo praktisk at lave længere.